Hallo og velkommen til den her klubkarriere med Spurs, bedre kendt som Tottenham. Og jeg kom hurtigt i gang med det her, og fik opvist truppen og alt det der. Og det bliver ikke så lang episode, fordi jeg vil se om I kan lide det, før jeg gider at lave mere af det. Og der er truppen så med Defoe og Eriksen og Sigurdsson og Lloris. Men hvad for skal I spille? De begynder at få nogle gode spillere i Tottenham. Men den grund til at valgte Tottenham, det er på grund af Eriksen. Men nu går jeg på en transfermarked og leder efter en ny spiller til klubben. Og den spiller jeg har i tanken, det er Baines fra Everton. Men Everton de vælger at sige nej til tilbuddet, så det betyder at hvis I kender en god venstrebackspiller, så må I godt skrive ned i beskrivelsen. Han skal ikke koste over, han skal koste om 20 eller under 20 millioner. For der er så ikke råd til ham. Og han er, der er Baines. Han er 27 år gammel og kom der i 2007. Og men de sagde nej, så men så fik jeg tilbud fra dem fra den klub der på Apple på Jord. Og det sagde jeg så ja til, fordi jeg havde så Soldado og Defoe. Så han fik ikke noget spilletid, så jeg skulle bare sælge ham. Men vi går ind og spiller den første kamp, eneste kamp i episoden, hvor Eriksen starter med at løbe igennem hele deres bane halvdel. Render op, og så laver en lille finish op, men rydder lige ved siden af mål. Så her har vi deres chance, deres første chance i kampen. Den går sgu lige ind der, kigge den ind på Lloris. Det var ikke så godt. Men ja, jeg kommer igen der på et hovedstød. Jeg er ikke navn på omlær. Jeg spilte bare med den startopstilling, jeg viste til at starte på. Men der kom jeg i hvert fald foran igen. Eller der kom jeg... Ja, der kom vi udlignet jeg til 1-1. Der får de få en chance. Men han trykker så lige ved siden af i målet. Men her viser det rigtig godt teamplay. Hvor de får fat i bolden og skyder, og så efter en god aflevering af den anden spiller der til de få, så går jeg på at sådan skulle ind. Og det var egentlig det for den kamp her, det var fordi det var frem og tilbage. Ja, og hvis I kunne lide episode 1, så liker I bare og skriver, og hvis I vil have mere, så skriver I bare mere. Og det var ellers så var det egentlig bare det for episode 1. Ja, nu var jeg ikke så langt, fordi jeg vil gerne se, om I kan lide det, så gider jeg ikke lade mere, fordi det tager noget tid at lave det eller. Men ellers så ses vi bare på YouTube. Adios. Det er en lille go-to-blog, det her. Oh, med skolen, det er Dan. Jeg fryser. Dan. Hvad? Fryser du? Ja, jeg fryser. Det går rundt i